Hej og velkommen i stuen her. Jeg er lige nu i fuld gang med at optage en hel masse videoer, som bliver lanceret på mit nye site, synligviden.dk. Jeg regner med, at jeg er klar til at lancere omkring den 1. juli. Der er rigtig mange videoer, der skal optages, så det kommer til at tage lidt tid. Sitet bliver et online kursus, primært med emnet søgemaskineoptimering, Google AdWords. Der kommer også videoer om webanalyse, hvordan man starter en blog eller en hjemmeside, videoer om e-handelsoptimering og en hel masse andre ting. Det bliver rigtig grundige videoer. Alene emnet søgemaskiner eller søgeordsanalyse tror jeg kommer til at indeholde 2 til 3 timers video, så der bliver virkelig gået i dybden med tingene. Jeg regner med, at som sagt at lancere omkring den 1. juli, men indtil da, så synes jeg, at du skal tilmelde dig nyhedsbrevet. Der kommer gode tips ud inden, og så får du besked lige så snart jeg er klar til at slå dørene op. Det kommer til at koste et eller andet at være med på sitet, men jeg tror, at prisen absolut bliver i den spiselige ende. Det ligger ikke helt fast endnu, hvad det kommer til at koste, men jeg vil tro, at vi ender på noget, der ligner en 100 om måneden, eller noget i den stil. Ja. Det var vist lige, hvad jeg havde her fra stuen en lørdag aften. Hvis du også sidder og synes, der ikke er noget i fjernsynet, så tag lige og hop ind på mit nyhedsbrev eller på Facebook, og så ses vi forhåbentlig snart. Ha' det godt. Hej.